Til SwordCam er der mulighed for at få et nesting-modul. Nesting-modulet kan bruges til hele assemblies og enkelte parter. Ved at åbne nesting-modulet med en assembly, får du mulighed for at definere, hvor mange hele assemblies du skal have bearbejdet. Du har mulighed for at definere, hvordan alle dine parter skal lægges ud på pladerne ved at definere afstanden mellem parterne. Herefter trykkes Rebuild, og man får forskellige sheets at se, som bliver brugt til alle parterne. I højre hjørne står med rød skrift, hvor mange gange de enkelte sheets bliver brugt. Der kan løbende ændres i indstillingerne, så f.eks. parter kan ligge inde i hinanden. Der er også mulighed for at gå ind i en enkelt part fra en assembly og definere, hvor mange stykker der må laves. Og nesting-modulet vil herefter udnytte restmateriale og indsætte det antal ekstra, der er muligt uden at tilføje ekstra sheets. At der ikke tilføjes parter til to nederste sheets skyldes, at pladen ikke er i den samme tykkelse og derfor ikke kan bruges. Når man er tilfreds, trykker man flueben ned i højre hjørne, og der vil herefter blive oprettet assemblies med de enkelte sheets. Går man over i SwordCam-delen, vil man kunne åbne de enkelte programmer til hver sheet. Det er muligt at tilføje, rette og slette i cyklusen, som man normalt gør i kampmodulet. Ser man simuleringen, vil alle parterne blive bearbejdet, og man kan gå ind og fjerne restmaterialet og se, hvad der står tilbage.